Med en brugerprofil på Saxo kan du løbende følge med i din ordre, se ordrehistorik og meget mere. Jeg vil nu vise dig, hvordan du kan oprette dig på Saxo, og hvilke forskellige profiltyper du kan vælge. Klik dig ind på Min e-boghandel og udfyld felterne. Har du ikke en profil på Saxo, kan du vælge mellem to forskellige profiltyper. Privat, som er den, der er standard, og studerende, som giver en række fordele for studerende, blandt andet i form af studierabat. Udfyld felterne. Hvis du ønsker at oprette en firmaprofil, skal du gøre det et andet sted end som privat eller som studerende. Her kan du oplyse dit ERN-nummer eller dit CVR-nummer. I stedet for Min e-boghandel vælger du fakturakunde og udfylder blot informationerne i felterne. Når du har oprettet en profil her, får du blandt andet mulighed for at indtaste ERN-nummer og andre virksomhedsoplysninger. Har du flere spørgsmål, så kan du finde svaret på hjemmesiden her.